Hvad skal du det? Vil du ikke må have en drink? Nej. Nej! Hvorfor siger du det? Jens, bliver her, hvis jeg optager og jeg kommer ned igen. Godt. Skal du have ind på potten, eller hvad? Gør du en? I bliver, Jens, I bliver her. Nå, ja. Læren. Ja. Det her Jesper ligger. Ja. Ja. Skylder mig 900 kroner. Godt. Prøv det. Hej tøser, kommer I op til fest? Bonjour, le gueule. Une feste.